Jeg vil gerne byde velkommen til vores oplægsholder, som er Mustafa Sayegh, formand for foreningen Frafalden, Anita Johnson, direktør for Red Center med æresrelaterede konflikter, og Søren Bo Rødegård Henriksen, som er bestyrelsesformand for foreningen Operation Trosfrihed. Så starter vi med oplæggende, hvordan arbejder foreningen Frafalden med frafaldende muslimer ved Mustafa Sayeghs, formand for foreningen Frafalden. Og vi starter med oplæggende, og jeg vil give ord til Mustafa fra foreningen Frafalden. Han vil fortælle om, hvordan foreningen arbejder med frafaldende muslimer. Og værsgo til dig. Tak skal du have. Først og fremmest tak for at stable det her på benene. Det har virkelig været opløftende i virkeligheden for en forening som vores. Foreningen Frafalden, da vi blev stiftet tilbage i 2020, der afholdt vi vores stiftende generalforsamling et hemmeligt sted. Vi var nødt til at afholde det hemmeligt for offentligheden. Alle, der deltog til mødet, det var nogen, jeg personligt havde taget kontakt til og mødtes med for enden, og fik en snak med. Nogen kendte jeg lidt i forvejen. Og vi afholdt den her stiftende generalforsamling hemmeligt, fordi at vi ved, at der er en risiko for, at nogen fra de muslimske miljøer vil forsøge at infiltrere det og skade os enten fysisk eller bare sabotere og sladre til familiemedlemmer, hvis de ser nogen, der deltager til sådan en generalforsamling. Så det var, hvad kan man sige, den spæde start. Foreningen Frafalden, når vi får henvendelser fra eks-muslimer, altså frafaldende muslimer, så er vi nødt til at starte med et indledende møde, hvor vi lærer dem at kende, men vi gør det af 2 årsager. Først og fremmest er det sikkerhedsmæssige årsager for vores egen skyld og for de øvrige medlemmer. Igen for at sikre os, at det ikke er nogen, der forsøger at infiltrere foreningen på den ene eller den anden måde, fordi vi er bevidste om, at det er en reel risiko, der er for at kunne ske. Og den anden årsag, det er simpelthen for at vurdere, hvor står vedkommende henne i frafaldsprocessen, fordi det er en proces. Jeg vil ønske, at det at frafalde islam, det bare i anførselstegn var, at man ikke længere troede, og så var det det. Men det er det desværre ikke. Det er tit, vi kan se 89% af vores medlemmer, eller de mennesker, vi har været i kontakt med, som er frafaldende muslimer, har ikke fortalt deres familie og venner, at de er frafaldende. De går med det hemmeligt. De går og lever et dobbeltliv udadtil, lader som om, at de er muslimer, følger de forventninger, der nu måtte være, men egentlig ikke er det. Så det med at være eksmuslim, det er i virkeligheden at leve i skabet rigtig mange over sit liv, og nogen kommer til at gøre det resten af deres liv. Foreningen Frafalden, der prøver vi at styrke dem til at tage det opgør, og simpelthen tage opgøret med baglandet, med familien, og sige, at man er frafalden. Og vi prøver at styrke dem både moralsk, men også rent praktisk. Vi har en række frivillige, som arbejder frivilligt i vores forening med deres faglige baggrund, enten i psykiatrien eller jurister, folk, der ligesom bidrager på hver deres måde for at støtte den enkelte. Og vi har også frivillige, der tilbyder husly i tilfælde af nødstilfælde, hvis de er nødt til at flygte, når de kommer til det punkt, hvor de skal tage opgøret. Fordi hvis jeg skal prøve at forklare, hvad det er, der er så vigtigt ved det opgør, altså hvorfor det er så svært for en frafaldende muslim at tage det opgør, fordi hvad er det for et miljø, man er op imod i virkeligheden? Det er nok det, man skal forstå. I de sidste 30-40 år i Danmark, der har vi jo indsamlet masser af viden og data omkring de her miljøer. Vi ved, at i muslimske hjem, der er volden langt mere udbredt end i danske hjem. Det ved vi, det har vi statistikker, det har vi tal på. Det er den slags miljøer, man er op imod som frafalden fra islam. Vi ved, at op mod 100 unge hvert år bliver sendt på genopdragsrejser til forældrenes hjemland. Det ved vi. Det er den slags miljøer, man er op imod som frafalden fra islam. Kriminelle storfamilier. Vi ved, de er der. Vi ved, hvad det er for en vold, de udøver. Vi ved, hvad det er for en trussel, de gør. Det er den slags miljø, man er op imod som frafalden fra islam. Så det er for at sige, at når man opvejer det for sig selv, skal jeg leve et dobbeltliv resten af mit liv med de psykologiske konsekvenser, det jeg også har, for det har jeg også en psykologisk konsekvens for en selv. Eller skal jeg tage det opgør, som kan i sidste ende virkelig koste en liv, ikke? Fordi udstødelse af familie, det er stadig i den milde ende af konsekvenser for frafaldende. Det er volden, der dominerer, når vi snakker frygt for at tage det her opgør. Så der er mennesker, der simpelthen kommer til at gå hele deres liv og leve den her dobbeltrolle. Og det er jo det, vi har gjort til missionen i Foreningen Frafalden, at støtte dem i at bryde det, så de ikke skal gå og leve det her dobbeltliv. Så det er ganske kort, så jeg ved ikke, hvor mange minutter jeg har brugt der, og jeg kan sagtens fortsætte endnu. Men ja.
Det er ganske kort, hvad vores mission er, kan man sige, og hvad det er, vi er op imod som forening. Jeg vil jo mene, at de islamiske trossamfund i Danmark og de muslimske miljøer generelt, vil jeg sige, de er en del af problemet. De er ikke en del af løsningen. Altså, vi har, lige siden vi blev stiftet, har vi rækket ud til de her islamiske trossamfund rundt omkring, og blevet mødt med en tavshed eller latterliggørelse. Og egentlig har prøvet vi føler egentlig, at de prøver at gemme sig lidt for os og latterliggøre os. Og derfor mener jeg, at de er en del af problemet også, fordi de tager ikke deres del af ansvaret i forhold til, hvordan frafaldene bliver behandlet. De tager ikke deres ansvar i forhold til, hvilken stigmatisering der er for frafaldene. Altså det, at man kalder sig frafaldende, det er så forbundet med skyld og skam, at man kalder sig frafaldende. Og det er noget, de islamiske tekster selvfølgelig foreskriver, men det er jo også de islamiske imamer og hvad kan man sige, fremtrædende personligheder inden for de muslimske miljøer, som jo bærer et ansvar i og hvad kan man sige, nedbryde den her stigmatisering over frafaldende, så det kan blive normalt, at man selvfølgelig kan forlade islam, hvis man har lyst til det, fordi vi jo er i Danmark. Og der ser jeg dem som en modspiller i stedet for en medspiller. Og så er der generelt i det danske samfund, der er der jo også en folkestemning, vi prøver at vende ved at deltage i debatten. Fordi det er jo ikke... Jeg oplever i hvert fald, at i Danmark, der har man jo også det her ønske om, at man kan være muslim lidt på samme måde, som man kan være kulturkristen. Det fornemmer jeg lidt, at det har man et ønske om, og det forstår jeg jo godt. Men det ser jeg bare nogle gange lidt som et problem for frafaldende, fordi så skaber det ikke rigtig incitament til at tage det opgør, hvis man sådan kan putte sig lidt i rollen som muslim. Men det er jo så bare igen tilbage i den der dobbeltrolle, man egentlig altid har været i. Så der er også noget der rent samfundsmæssigt, vi er nødt til at prøve at udfordre ved at deltage i debatten og råbe så højt, som vi kan, så der kommer en bredere forståelse af det. Tak, det var det.